Jeg hedder Bjørn Jørgenberg. Jeg er ansat hos Friis & Moltke Arkitekt i Aalborg. Vi står foran Musikkens Hus Nordjylland. Et hus, som har været mange år undervejs. De første overvejelser omkring det startede måske allerede for 100 år siden, men i hvert fald fra 1943 ved man med sikkerhed, der har været behov for det, fordi på det tidspunkt der etablerede man Aalborg Symfoniorkester, og Symfoniorkestret har haft huse rigtig mange steder i byen. Nogle mere egnede end andre. Øverst bagtil ser vi undervisningsdelen, som er en betonbygning, der smyger sig som et U omkring den øverste del af koncertsalen. Den er karakteriseret ved de runde vinduer og ved nogle amøbeformede recesser i betonen, som giver et meget karakteristisk billede. I Musikkens Hus er der brugt en masse beton. Der er selvfølgelig betonfundamenter, der er betonpilotering. Vi har faktisk 42 km piloteringspæle, hvis man sætter dem i enden af hinanden. I virkeligheden var det ikke meningen, at hovedtrappen skulle stå med synlig beton. Fra begyndelsen var det hensigten, at den skulle beklædes med stål. Men da man afforskallede den, viste det sig, at betonens overflade og struktur var så flot, at man valgte at reparere de småskader, der var i den, og så i øvrigt lade den stå synlig. Og det er i dag nok den mest spektakulære del af hovedfoyeren. Den øvre foyer er mit yndlingsrum, og jeg tror, det skyldes rummets mangekantede facon, og så den der kontrast, som vi har heroppe mellem aluminiumspladerne i siderne, som er ekstremt lette i virkeligheden, og så den tunge betonvæg i baggrunden, som markerer enden af koncertsalen. Tankerne bag Musikkens Hus er de svære udtryk i få sætninger. Coop Himlau, som vandt konkurrencen fra starten af, har en meget, meget grundig tilgang til at bygge sådan noget. Friis & Moltkes samarbejde med Coop Himlau begyndte i 2003, umiddelbart efter konkurrencen. Vi blev valgt som lokal samarbejdspartner, hvilket Coop Himlau altid gør i en eller anden udstrækning, når de arbejder i udlandet. Et bærende begreb i Musikkens Hus i Nordjylland har været det motto, vi har haft hele vejen igennem, som hedder Mozart inside, rock and roll outside. Og det skal udtrykke, at vi har sådan en glidende bevægelse af detaljeringsgrad, hvor koncertsalen er meget detaljeret, meget omhyggeligt designet i enhver detalje. Og når man så kommer længere ud i bygningen, er man stadigvæk i noget, som er omhyggeligt designet, men overfladerne bliver grovere. Udtrykket bliver mere brutalt, robust, og når man bevæger sig ud i et af brandtrapperummene, så bliver det nærmest punk, man ender i.